I Danmark kommer hjælpen, når vi har brug for den. Vi har ambulancer og læger klar, hvis der skulle ske en ulykke. Men sådan er det langt fra alle steder i verden. I Gaza er over 1,5 million mennesker fanget i en langvarig og blodig konflikt. Og når civile i Gaza bliver ramt, er der sjældent nogen hjælp at få. For mange hospitaler og ambulancer er også ødelagt. Derfor har en gruppe frivillige under hashtag 112 Gaza startet en indsamling til støtte for de civile i Gaza. Vi har sat os et mål, at vi skal samle ind til 20 ambulancer, og vi har 9 nu. Og dem har vi tænkt os at køre til Gaza, og vi har stadigvæk indsamlinger og arrangementer i gang, så vi håber på, at det bliver muligt for os at sende dem afsted i november. Jag heter Anders och jag vill tänka mig att följa med ner till Egypten när ni kör ner med ambulanser och en ambulans med och lära de som är där nere vad de ska göra och sen se så allting funkar innan vi åker därifrån igen. Og hvis man har lyst til at støtte, så kan man gå på Facebook. Der har vi en gruppe, som hedder hashtag 112 Gaza. Og der er kontooplysninger, mobile pay osv., så det kan man gøre. Og det skal I være meget velkommen til.